Hej, jeg vil her prøve at vise, hvordan man importerer en PowerPoint-præsentation til det her program, som jo kører direkte online, SlideRocket. Det første, man gør, er selvfølgelig at logge ind. Og når man er logget ind, så ser man det her vindue, vi ser her, hvor man kan se nogle eksisterende præsentationer, der ligger. Og det drejer sig sådan set bare om at bruge knappen her, som hedder Import. Hvis jeg gør det, så har jeg to muligheder. Jeg kan importere noget Google Docs og noget PowerPoint. Så det er ganske enkelt PowerPoint, jeg vælger, og så klikker jeg på Next her. Den spørger så, om det skal være edited på, det vil sige, om det skal kunne redigeres, når det er importeret. Jeg vælger typisk den her, for så er der ingenting, der flytter sig i forhold til det, som de personer, der nogle gange har lavet PowerPoint-præsentationen, og det vil sige skrifttyper og alt muligt, det bliver fastlåst, fordi det egentlig bliver et billede svarende til et screen dump. Så jeg vælger altid den her løsning. Next. Select Document, Choose. Så der klikker jeg ud på mit skrivebord, hvor jeg har den her præsentation. Og den har jeg her. Og den spørger nu, om den skal erstatte den, og det siger jeg nej til, fordi jeg hopper lige tilbage, fordi jeg har faktisk importeret den her PowerPoint-præsentation. Det tager lige en 3-4-5 minutter, alt afhængig af, hvor mange slides der er i præsentationen. Her der har jeg den færdig importerede PowerPoint-præsentation, så den klikker jeg på, eller dobbeltklikker, og så spørger den, om jeg vil editere den her, og det vil jeg gerne. Edit. Og så får jeg ellers alle de slides, som PowerPoint-præsentationen indeholder. Man kan se, hvis man danser lidt ned igennem de forskellige slides, er der ikke noget, der har rykket sig en millimeter. Og det er en god ting. Se, nu klikker jeg på det første slide, og så holder jeg shift nede og kører med scrolleren her til slutningen. På den måde har jeg markeret samtlige slides, fordi jeg vil godt have, at de skal automatisk skifte efter x antal sekunder. I de her tilfælde vil jeg give den 4 sekunder. Transition type, det kan man så vælge, hvad man nu har lyst. Jeg kan godt lide den her Cube Rotate, så den vælger jeg. Og selve Cube Rotaten, for det ikke skal gå for langsomt, så sætter jeg den her på 1, svarende til 1 sekund, det vil sige, at selve rotationen tager et sekund, det går lidt hurtigere. Der er rigtig mange slides her, så det gælder om at få afviklet det, så det ikke trækker langdrag. Så det er sådan set de første indstillinger. Nu klikker jeg lige på et enkelt slide igen, og nu har jeg altså indstillet skift fra det ene slide til det andet igennem hele præsentationen. Jeg kunne jo også gå herhen, fordi her der er rimelig meget tekst og mange navne, så det vil måske være lige lidt nok at have de her slides til at stå i 4 sekunder. Jeg tror, jeg markerer fra det her slides til det her slides, og vælger her at sige, okay, de må da gerne lige stå 6 sekunder hver. Så på den måde kan jeg selvfølgelig vælge individuelle tider for de enkelte slides. Nu har jeg så fået rettet den ting, og jeg går herop i File-menuen herop og vælger Presentation Settings. Herinde der skal jeg vælge, at slideshowet det skal loope, og hvis jeg klikker her, så får jeg et lov. Jeg skal først lige klikke her, og så klikker jeg der, og så slår jeg den derfra og den derfra. Så nu har jeg altså valgt, at hele mit slideshow skal loope. Det vil sige, at det her det er nu masteren for den playback-funktion, der ligger. Alle de andre ting hernede har sådan set ikke så meget at sige. Nu er det altså også noget med lyd at gøre, det er der ikke på her. Så det er altså playback-vinduet her, det handler om at få slideshowet til at loope. Nu siger jeg OK, og så går jeg lige op i File igen, og så vælger jeg Save. Så bliver min præsentation gemt online direkte, og så er jeg færdig med redigeringen af slideshowet. Nu klikker jeg herop på logoet igen, SlideRocket, og så er der lige nogle ting, der skal indstilles. Punkt 1, det er, at vi vil gerne dele det her slideshow ud på nettet, og det gør vi ved hjælp af at vælge share, det betyder del. Og under de her delingsindstillinger, der kan man blandt andet gøre forskellige ting. Playback settings her, for lige at tage den derfra, der skal vi have slået de her ting fra. Vi skal ikke have nogen navigation bar, det er jo en præsentationsskærm, så det plejer jeg at slå fra de to flueben. Her er der også noget playback settings, men det har vi stillet, så det vil overrule de her indstillinger. Den tager desuden loop indstillingen med fra før. Det var den ene ting.
Nu går jeg så tilbage til Publish, og denne præsentation, den skal altså præsenteres i Public, det vil sige, at jeg sætter lige en lille prik her. Og til sidst og ikke mindst, så skal jeg så have slået de her ting fra også, og så klikker jeg så på Get Public Link, og her, der har jeg enten kan jeg markere linket, eller bare trykke på copy, så kopierer den det her link. Og så kan jeg trykke close, og nu har jeg sådan set fået indstillet min præsentation helt færdig. Det er, hvad det handler om. Til sidst og ikke mindst, så kan jeg da lige gå ned og vælge preview-funktionen til. Hvis jeg klikker på logoet her, så kan jeg gå tilbage. Jeg kan også klikke direkte her og vælge preview. Og så får jeg simpelthen præsenteret, hvordan det ser ud indtil nu. Og jeg kan se på min player hernede i bunden, at ganske rigtigt, så skifter hver enkelt slides hver 3. sekund. Når jeg når til de her tekstsider, jamen så vil de stå i 6 sekunder, så man kan nå at læse, hvad der står. Sådan nogenlunde i hvert fald. Så der kan man altså preview sin præsentation, indtil man synes, det er godt, og man er tilfreds. Og nu klikker jeg her på Close Preview, og det var sådan set om, hvordan man laver en PowerPoint-præsentation i SlideRocket. Det er klart, det her link, som jeg fik før, da jeg var inde og redigere, altså under Share og Get Public Link, det har jeg nu i hukommelsen, fordi jeg har trykket på Copy. Så jeg skynder mig selvfølgelig ud på min redigeringsside, for eksempel det her tilfælde for HFI eller HIF login. Og her logger jeg så ind og taster mit password. Og så er det klart, så paster jeg så det pågældende link ind, for eksempel her, hvis det kun er den her præsentation, jeg vil vise. Jeg tror faktisk, jeg vil gå ned og tilføje et nyt, fordi det er en helt ny ting, præsentationen her. Med hensyn til, hvor lang tid der skal gå, der vil jeg tro, jeg vil sætte den til en 240 sekunder, for den skal have lov til at stå og køre et godt stykke tid. Jeg kan også sætte det meget højere. Det er et spørgsmål om at eksperimentere lidt og se, hvornår siden loader igen. Så jeg kan også sætte det til 600. Det gør nu ikke så meget, for det vil blive ved med at loope. Men det her, det er, hvornår siden bliver genindlæst. Så det kan endda være, at tallet skal være endnu højere. Ikke desto mindre, så er det jo vigtigt selvfølgelig at vælge datoen, og det her tilfælde, der var det på lørdag. Nu skal jeg lige se en gang. Det er lørdag, det er den 10. Så det er altså den 10. marts klokken... Ja, der skal jeg lige ind og kigge i mailen og så videre. Men når jeg ellers er færdig med det, så trykker jeg på opdater-knappen, og så er det faktisk det, som kører. Inden jeg lige gør det, så skal jeg selvfølgelig også have ændret de her ting. Dem vil jeg simpelthen sætte tilbage i tiden, hvornår de slutter at vises. For eksempel kunne jeg så sige her, at denne her slide, kan man sige, den skal jo sådan set holde op med at vises den 10. marts, lige det tidspunkt før, at den her nede SlideRocket-præsentation, altså PowerPoint-præsentation, træder i kraft. Så det vil sige, at det her tidspunkt skal selvfølgelig lige være lidt før det her tidspunkt hernede. Så på den måde tegner man det. Man behøver ikke slette de her ting, fordi det er jo spild af tid, men altså, det er klart, de skal jo stå til at ikke vises, når SlideRocket-præsentationen vises. Så det var det. God fornøjelse.